Ja. Kan du så godt lade være med at tage let's play? Ja. Er du snart færdig med det? Jeg har masser af hakker i min inventory. Nå, så... Jeg fylder lige kisten op. Ja. Så fylder lige. Sådan der, nu har jeg nok hakker med. Du skulle have været langt. Ja, sådan lidt. Kun sådan lidt. Nu skal jeg bare tænde, når du mangler nogle hakker. Ja. Det gør jeg. Nu. Smid lige et par stykker. Ja, jeg gør det. Sådan der. Der er lige lag mange gange. Jeg starter lige med 3. Iron, fedt. Kan du iron? Ja, her. Ja, så starter vi en god start. Ja. Jeg tager det. Nej, du tager det bare. Der var 7 stykker. Gode stykker. Godt. Brug godt så gangen, ja. Ja. Det var da mega mærkeligt ud af det. Når begge to smadrer en blok, det ser mega mærkeligt ud. Ja. Tager du sidste der? Ja, kan jeg godt lide det. Godt, så deponerer mig den der. Bare mig 2 gange hele tiden, det er ret nemmere. Jeg miner bare 1, tak. Husk ikke at gå tæt på det du miner, fordi så falder bare ned. Hvis der er et hul, så falder bare ned i det. Ja. Man smadrer næsten dobbelt så hurtigt, hvis man er langt væk. Du smadrer dobbelt så hurtigt, hvis du er langt væk. Ved du, hvad det gør? Ja. Jo. Jeg synes faktisk, jeg skal bruge min iron hakke. Så man lige kan nå den. Nu jeg skal bruge min iron hakke. Det må du godt. Det skal jeg ikke bestemme. Hey, kan du ikke lige sende fakkel, eller har ikke nogen, så gør det op endnu. Nej, jeg har et stack 58. Nå, kan du lige få? Kom lige ved. Ja, kast. Så beholder jeg et stack. Det ligger der foran. Ja. Jeg skal lige over til at kigge til noget op i ovnen. Jeg skal lige noget mad med. Kan du ikke vente det? Jeg har fundet kul. Har du fundet kul? Ja. Så er der 35 stik svinekød. Ja. Det synes jeg da er godt at have på den her chest. Vi tager lige lidt mere end halvdelen med. Ja. Så har vi cirka stegt svinekød. Står der stegt svinekød til stedet? Nu skal du have stegt svinekød. Ja. Ja, sagt. Bare kast. Og for mere iron. Kast. Tak. Så med iron? Ja. Jeg har noget lidt når mine. Jeg begynder at mine videre her. Ja, så mine jeg har noget af det her iron. Kul og det der noget. Eller crap. Ja. Bare. Er det meget kul? Ja, ikke specielt. Jo, lidt er det. Kan du komme op igen? Jo, det tror jeg ikke. Det kan jeg godt.
Iron, mere iron. Jeg har allerede... Jeg har 12 stykker. Det er mig, der har overset det. Det var blinde mig. Godt så. Og jeg har ikke, så har vi 13 allerede. Jeg har fundet en kæmpe mine. En kæmpe iron. Hop. Sejt. Så lad være med at bedække det her sted til, så kan man altid lige gå derind. For en stykke. Nu skal vi op ned. Vi skal lige finde... Vi skal lige finde vand. Vi skal lige finde noget vand, Christian. Jeg laver lige en vej ned, skal ikke det? Der er mega meget iron her. Og skeleton. Er der iron og sådan noget? Ja, der er alt muligt. Der er mega meget iron og kul og sådan nogle der. Lige det, der har brug for. Iron og kul, det er lige det, der har brug for. Jeps. Mangler ting og sager og sådan noget. Altså, det venter vi lidt med. Men hvis vi støder mod de her, så tager vi det. Men det er lige... Vores plan er at gå efter iron. Hvad siger du? Ja. Jeg putter lige noget i ovnen. 6 svinekød. Hvor er du? Ja, jeg var lige oppe i huset. Jeg er oppe med nogle... Der er altid en, der skal blive i den her minevej lige nedad. Er du med? Ja. Eller kan du bare give mig koden til min Egon, så kan jeg nemlig lukke med lidt, så kan jeg stå stille op i huset. Nej. Okay. Men så kan vi altid TP ham. Ja, det bestemmer du. Jeg har fundet en skeleton. Christian, nu kan komme ned. Jamen har du også lavet sådan en sti, som den kan gå på op og ned? Ja, men der er vand det meste af vejen. Sådan du... Kan du bare... Christian herovre. Yes. Kom nu bare. Der er vand. Der kunne finde iron her ud af alt muligt. Se den vej her. Du kan bare gå her, men der er skeleton hernede. Så kan du bare hoppe ned her i vandet. Hvordan fanden kommer vi så op igen? Der er vand. Der er skeleton derovre. Snaber. Så tager jeg lige det iron heroppe. Jeg tror det. Mange lige var. CP. Jeg bliver lige til her. Nej. Jeg står ikke ret meget længere væk fra dig. Jeg hopper lige ned. Ja, bare bliv. Så bliver jeg hjemme. Jeg bliver herhjemme. Så hopper du ned. Hey, har du en iron hack? Fakkel. Iron hack? Nej, jeg har en stone hack. Kan du ikke lige få det af mig, sådan en iron hack? Hvorfor det? For jeg har nemlig en. Jeg har ikke brug for en system. Okay. Jeg prøver at få mig hen til den skeleton. Og nakken. Ja. Du kan godt finde sådan en stor mine her. Ja. Og jeg vil lige finde... Der. Nu kan jeg prøve at lige komme op på kanten og gå rundt og mine lidt iron. Og sådan lidt. Finde nogle gode ting. Ja, han kigger meget iron over på den anden side. Ja, ikke? Der er helt meget. Jamen det er helt sindssygt som iron, der jeg er også ved at mine iron nu. Christian, Hvad? jeg kan ikke spille Minecraft. Jeg prøver at gøre alt for det. Hvorfor? Nå, så kan jeg også gå online nu. Ja, der kom sgu Ralle. Hvad? Der kom du sgu. Ja, der kommer han sgu. Jeg kan kun lide ind på en single player. Nu prøver jeg på at join jeres server, så står der Battle file to battle again. Og så har jeg lukket min Minecraft. Der er fremme. Har du også prøvet at genstarte din computer? Det har jeg lige gjort for 2 sekunder siden. Så prøv at installere det. Slet det og installere det igen. Hvor meget iron har du? Jeg har 5. Jeg har lige minet... Jeg har lige fundet 12 stykker iron. Jeg har kun 5 lige nu, fordi jeg lige var oppe med det i huset. Men jeg har lavet sådan en smart vej. Hvis du går den modsatte vej, så er det også mega smart. Ja, jeg er i gang med... Nej, det er den samme, men hvis du ikke hopper i vandfaldet. Hvis du hopper ned der, så er det faktisk lavet sådan en smart vej. Nej, jeg kan Hvor der er sådan en zombie, han prøver på at komme fri, men han har spadet inde. Ej, det er fantastisk.
Hej Emil, se jeg er heroppe. Jeg kommer op. Han er ikke spadet ind, han kan bare ikke gå. Nej, han kan bare ikke gå. Så. Det er bare TP Emil. Det er mindre Skal jeg bare gå ind på Minecraft, Emil? Skal jeg bare downloade det lige sådan helt frem? Ja, bare. Skal jeg? Okay. Emil, jeg skal i sengen. Nå, ja. Så jeg går op i hovedet. Ja, vi ses. Hej.